Vores projekt omhandler Art Brü-værkerne på Otagemuseet, hvor vi gør værkerne levende. Jeg føler mig stor, næsten hellig. Som om jeg er mere end et menneske. Som om jeg er Jesus. Når jeg maler, bliver der stille et øjeblik. Penslen rører mig. Jeg kan få kaoset ud af kroppen. Mine billeder er stærke, men de er også skrøbelige. Ligesom mig. Installationen har taget udgangspunkt i Otages egen mission om at afstigmatisere psykisk sygdom. Vores projekt skaber et sted for Art Brü, kunstnere, der har haft historie inde i psykiatrien, og giver også Otages gæster mulighed for at komme tættere på dem. Kanterne betyder ikke så meget for mig. De stopper ikke det, jeg ser. Yellow is everywhere. Not like the Jeg føler mig stor, næsten hellig. Som om jeg er mere end et menneske. Som om jeg er Jesus. Jeg har valgt 2 kodeeksempler, som er vigtige for vores løsning. Det første eksempel er den her update cards funktion, og det andet er vores touch swipe, som er vigtigt, da vi arbejder med en touchskærm. Først så laver vi en funktion, som vi kalder update cards. Når den bliver kaldt, så looper vi, eller den looper gennem alle vores kort, og her der bruger vi så et for each loop. Inde i loopet bruger vi en arrow function, som tager 2 parametre. Det ene det er card, som er det aktuelle kort element, og det andet er et index, som er kortets nummer i arrayet, altså 0, 1 og 2 osv. Det første, der sker i loopet, er, at vi nulstiller alle kortets CSS-klasser til kun at være den her card wrapper. Det gør vi så, at vi ikke bliver ved med at tilføje forskellige klasser til samme kort, hvilket vil skabe forvirring mellem CSS, JS og DOM. Så vi skal altså nulstille alle kortets klasser, hver gang det får en ny klasse. I næste linje laver vi så en const-variable, som vi kalder for diff, eller ja, det står for difference, og den beregner, hvor langt væk hvert kort er fra det aktive kort i forhold til indekset. Det vi gør, er så at tage index minus current index, altså vores nuværende indeks, så plusser vi card count, hvor mange kort der er i alt, og det her det sikrer, at vi aldrig går i negativ indeks. Og derefter bruger vi så modulus operator til at holde os inden for vores card count. Uden den her modulus operator vil kortene altså ikke matche nogen f-checks og ende med at være hidden, som vi også beskriver til sidst i funktionen. Baseret på den diff-værdi vi beregner, tilføjer vi en CSS-klasse til hvert kort, og hvis kortet er diff lige med eller strictly equal til 0, så får det klassen aktiv. Hvis det er diff strictly equal til 1, så er kortet foran det aktive kort og får klassen next. Og hvis det er diff strictly equal til count minus 1, så er kortet bag ved det aktive kort og får klassen pre, som er previous. Vi bruger card count for at sikre kortet altid er det sidste i arrayet. Alle andre kort får så klassen hidden og er usynlig. Her der bruger vi altså DOM manipulation til at arbejde mellem JavaScript og CSS. Vores JavaScript rører ikke ved selve stylingen, men den bestemmer struktur og så giver klasserne, imens vores CSS håndterer det visuelle gennem de her klasser. Til sidst i funktionen, så gemmer vi så vores core-position i local storage. Her der gemmer vi værdien af current index under navnet carousel index. Og det sikrer ligesom, at hvis der er tekniske problemer, så vil brugerne altid kunne fortsætte, hvor de slap. Det andet kodeeksempel, jeg gerne vil vise, er vores touch swipe system. Det er det, der gør, at vores touchskærm er mere brugervenlig over for gæsterne. Her der har vi 2 events, touch start og touch end. Og når fingeren rammer skærmen, så gemmer vi den vandrette position, altså det her client x i variablen finger start. Når fingrene så løftes, så beregner vi swipe fra finger start til finger end, og hvis resultatet er over 50 pixel i vores eksempel, det kan også være mere eller mindre, så er der swipe til venstre eller til højre. Alt derunder 50 pixel, det er så ikke registreret som et swipe. Gennem det her projekt, der fik jeg en dybere forståelse for DOM-manipulation, og hvordan HTML, JavaScript og CSS de arbejder sammen ved at ændre det her DOM-træ. Det er grundviden, som jeg helt sikkert kan tage med videre og giver en generelt bedre forståelse af kode.